Velkommen til VTC Business TV. 6 skarpe minutter om idéer, om mennesker, om produkter og virksomheder. Vi sender fra World Trade Center Ballerup, som er et moderne businesscenter, eller mere korrekt, et flerbrugerhus på 17.000 kvadratmeter. Et sted, hvor både mindre og større virksomheder trives og vokser. Jeg står her sammen med direktøren for World Trade Center, Lars Gøtke. Og Lars, for et år siden var der 10 virksomheder her i huset. Nu er der over 100. Hvordan er det gået til? Jeg tror, der er mange ting, der spiller ind. For det første har vi et rigtig godt koncept. For det andet har det jo vist sig, at der har været et behov for en type hus med den her beliggenhed. Man skal huske på, at Ballerup Kommune er den kommune i Danmark, der har tredje flest arbejdspladser. Så behovet har helt klart været der for et koncept som vores. Og så tror jeg måske også, at vi har været en lille smule flittige, så vi har ikke fået noget, hvad skal man sige, forærende. Så det har været lidt hårdt arbejde også, men som sagt, konceptet er helt afgørende. Vi har været rundt i huset med et kamerahold for at se, hvordan huset ser ud i dag, og prøv at se her. De fleste har hørt om World Trade Center i New York, men vidste du, at der også findes et i Danmark? World Trade Center Ballerup er et moderne businesscenter på 17.000 kvadratmeter, hvor indsigt, udsyn, viden og netværk går hånd i hånd. Et flerbrugerhus, hvor både mindre og større virksomheder kan trives og vokse, og hvor du kan møde nye samarbejdspartnere og nye kunder i og uden for Danmark. World Trade Center Ballerup har alle de faciliteter og services, der forventes af et moderne businesscenter. Fleksible kontorlokaler, kantine, møde, udstillings- og konferencefaciliteter samt en bemandet reception. Hvad enten du har brug for et virtuelt kontor, en arbejdsplads i et delkontor eller ønsker at indrette din helt egen etage eller afdeling. World Trade Center Ballerup er certificeret af World Trade Centers Association. Din garanti for, at vi lever op til de højeste standarder inden for kontorbyggeri, faciliteter og services. Men World Trade Center Ballerup er meget mere end bare et kontorhus. Vi er handelsorganisationer, internationale netværk og samarbejdspartnere i andre World Trade Centre, kan vi etablere kontakt til partnere eller rådgivere i udlandet. Vi kan også hjælpe dig med at leje kontorer og mødefaciliteter i andre World Trade Centre. Med placering i Ballerup får du højt til himlen, masser af plads og fri adgang til grønne arealer. Du undgår den værste kø- og myldretidstrafik og finder altid gratis parkering lige uden for døren. World Trade Center Ballerup. En verden til forskel. Ja, der er ikke nogen tvivl om, Lars Gøtke, det ser ret imponerende ud, det vi ser her på billederne. Men World Trade Center, rigtig mange mennesker forbinder jo det med New York. Kan du forklare lidt mere, hvad er World Trade Center? Det med New York er selvfølgelig en del af historien. World Trade Center etableret tilbage i New York en gang i starten af 70'erne. Og det, man besluttede sig for dengang, og man var nogle amerikanere, var at etablere et kontormiljø, meget højt service nu, hvor der tænkt ind i det fra starten af, men der var også tænkt netværk ind i det. Og en af grundtankerne bag hele konceptet, det er faktisk, at man skal skabe, altså make peace with trade, det lyder jo meget fornemt, men det er faktisk en af grundtankerne omkring det her. Og så ved at så etablere det her netværk, så kender vi altså nogen via netværket, som kender nogle andre. Og på den måde kan man via VTC-netværket få adgang til nye markeder på en enklere måde, end hvis man går de måske lidt mere traditionelle veje, som virksomheder normalt gør. Men hele grundtanken, det er, altså hvis man ind på et nyt marked, så kan man altså gøre det via det her netværk, fordi der er 320 World Trade Center rundt omkring i verden. Dem er vi connected til. Der er nogle bagvedliggende IT-systemer, som gør, at vi meget hurtigt kan komme i dialog med hinanden og komme i kontakt med hinanden. Og på den måde kan vi hjælpe danske virksomheder videre ud i verden via vores netværk, og omvendt kan vi også tage imod udenlandske virksomheder, som gerne vil ind på det danske marked. Men hvorfor lægge et sådan VTC World Trade Center i Ballerup? Som jeg sagde før, Ballerup Kommune er jo en meget stor erhvervskommune i Danmark. Den med tredje flest arbejdspladser. Der er over 40.000 mennesker, der har sin arbejdsplads herude. Der er rigtig mange store virksomheder og rigtig mange internationale virksomheder, der også ligger herude. Så for os har det været helt naturligt i virkeligheden at tænke Ballerup, når vi nu skulle placere World Trade Center her. Vi ligger så også geografisk fantastisk godt her, fordi vi ligger tæt både på København og hele infrastrukturen og lufthavnssystemet osv. Så for os har det været helt oplagt at tænke Ballerup fra starten af. Hvad er det så for en type virksomheder, som flytter ind her? Det er meget blandet. Vi har helt naturligt en
en meget stor andel af IT-virksomheder, og når jeg siger helt naturligt, er det fordi, at der er jo mange store IT-virksomheder i Ballerup i forvejen. Ballerup var jo fra start af ligesom ting som hvad skal man sige, Danmarks svar på Silicon Valley, så der er jo rigtig mange store internationale virksomheder herude, og det er mit indtryk, at mange af de IT-virksomheder, vi har her, de har en eller anden form for samarbejde med de store forretninger, der i øvrigt er herude. Så har vi jo gjort det også, at vi har tænkt mange hvad skal man sige, kreative tanker omkring, hvordan vi skal udvikle huset her. Vi har etableret et Chinese Trade Center, giver også meget god mening i forhold til hele grundtanken med VTC-konceptet. Og vi har på nuværende tidspunkt har vi altså 7 virksomheder, der bor her i centret, og som kommer netop fordi vi har etableret det her Chinese Trade Center. Den ene er en meget spændende virksomhed, som er i samarbejde blandt andet med PostNord og Alibaba, den her meget store handelsinternetportal ude i Kina, og en lejer, som jo rykker ind her til at begynde med et meget lille areal med få medarbejdere, men jo har store vækstplaner. Dem forventer vi os meget af. Du nævnte ordet kreativt, og der er ikke nogen tvivl om, at når man er inde i det her hus, så er det en følelse af kreativitet. Det er et stort hus med mange meter gange, og man kan bevæge sig rundt i huset på forskellige måder. Prøv at se her. Der er ikke nogen tvivl om, at kreativitet er noget, vi kommer til at vende tilbage til, og det gør vi i et senere indslag. Lars Gøtger, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at du har været med her i dag, og vi vender tilbage med VTC Business TV lige om lidt. Tak.